Lionel Messi scorede 2 og lagde op til det tredje mål, da Barcelona onsdag aften besejrede Chelsea med 3-0 og sendte englænderne ud af årets Champions League. Der var lagt op til et spændende opgør fra Barcelona, da Chelsea her til aften gæstede det spanske efter 1-1 i det første opgør i London for et par uger siden. Andreas Christensen var med fra start hos Chelsea, mens Ousmane Dembélé var kaninen i hatten hos Ernesto Valverde, da han startede i front sammen med Lionel Messi og Luis Suarez. Vanen tro lød den klassiske Champions League hymne ned mod de 22 spillere inden kampstart. Den var dog svær at høre grundet en uforstående pipekoncert fra de fremmødte på Camp Nou. Pipekoncerten blev dog hurtigt afløst af jubel på tribunerne, da Lionel Messi efter bare 3 minutter spil lagde bolden mellem benene på Thibaut Courtois og bragte katalonierne på sejrskurs. Efter 20 minutter satsede Andreas Christensen unødigt på banens midte, og det medførte en motorvej til Lionel Messi i venstre siden. Det skal man ikke give argentineren, og let fandt han Ousmane Dembélé i modsatte side, og herfra bankede han bolden op i nettaget til 2-0. 8 minutter før pausen havde gæsterne en gylden mulighed for at bringe spænding tilbage i opgøret, men afslutningen fra Marcos Alonso sad lige på tæerstegn, der let boksede væk. Kort inden pausen fik spanieren på ny en mulighed på Barcelonas tyske keeper, men ydersiden af stolpen stod i vejen på venstre bakkens frisparksforsøg. 2-0 var således stillingen ved pausen. Anden halvleg var ikke mange minutter gammel, da Chelsea følte sig snydt for et straffespark begået mod Marcos Alonso. Dog vinkede dommer Damir Skomina afværgende på protesterne fra Chelsea-folkene. Efter en timespil måtte Sergio Busquets udgå med en skade, og han blev erstattet af den udskældte André Gomes til et kæmpe jubelbrøl fra tilskuerne på Camp Nou. Få minutter efter blev det ene jubelbrøl erstattet af det andet, da Lionel Messi modtog bolden lige uden for feltet, og efter et par træk sendte han igen bolden mellem benene på Thibaut. Kort var til 3-0, med en føring i baghånden trak Barcelona sig og overlod initiativet til gæsterne, der samtidig sendte Alvaro Morata og David Zappa Costa på banen i bestræbelserne på en reducering. Der blev ikke scoret yderligere, og Barcelona er dermed klar til kvartfinale lodtrækningen på fredag efter avancement på 4-1 over Chelsea samlet. Stream Barcelona, Sevilla på Eurosport Player.